Forskning viser, at der er stor ulighed i Danmark, når det handler om, hvor længe vi lever. Vi er et af de lande, hvor uligheden i sundhed fortsat stiger. Danmark knækker sundhedsmæssigt. Jeg kender godt svaret, hvorfor det er. Altså, det er jo fordi, det er meget billigt på Lolland. Så det tiltrækker mere kontantmodtagere, og de har det med at ryge og drikke bajer. Der er jo en hel masse ting i det, både økonomisk ulighed og social arv generelt. Så der er jo bare den her strukturelle ulighed, selvom det er, vi betaler det samme i skat. Hvis du er født på Lolland, så har du betydeligt større risiko for at dø tidligt, end hvis du for eksempel var født i Rungsted. En ting er tal og undersøgelser og politikere, der udtaler sig om det her problem. Noget andet er også bare at møde de mennesker, som står midt i det, og at høre dem, hvorfor de tror, det er sådan, hvordan de har det med det, og hvad de tror, der skal til, for at det kan ændre sig. Derfor så er vi taget til Rødbyhavn for at tale med nogle af beboerne. Hej, må vi spørge dig om noget? Må vi få styr, vi fra Danmarks Radio? Altså, har du travlt? Hvor meget gør du selv for din sundhed? For lidt. For lidt. Uligheden i Danmark er vokset støt siden 1980'erne. Her levede den mest vellønnede del af befolkningen i gennemsnit 5,4 år længere end den lavest lønnede. I dag er forskellen på de to grupper steget til hele 8,5 år. Jeg tror jo et eller andet sted, at det handler lidt om hvilken baggrund man har, hvad man vokset op med. Var det vigtigt, at man fik sovs og kartofler hver dag, eller var det vigtigt, at der var penge til en kasse guldøl? Hvordan tror I, det kan være? Jamen altså, jeg tænker det på grund af vores ølkultur også. Det er alt for dyrt at bo op i Gentofte, og så er der rigtig mange af de sårbare borgere, de ryger herned. Det kommer så til at påvirke vores levealder negativt. Og det er faktisk ikke helt forkert. For de stigende priser i storbyerne er medvirkende til, at de socialt udsatte i højere grad flytter til de billigere yderområder, som for eksempel Lolland. Og der er stor forskel på, hvor i landet man kommer fra, og hvor gammel man bliver. I Rødbyhavn er der 81% risiko for en tidlig død, og med en tidlig død mener man, inden man er fyldt 75 år. På landsplan er det i gennemsnit 35%, der dør for tidligt, men hvis man for eksempel kommer fra Rungsted, så er tallet helt nede på 18%. Det kan Peter her give en forklaring på. Det er nemlig ham, der står bag studiet. En større del af befolkningen på Lolland er karakteriseret ved, at de har lavere uddannelse, de har en lavere indkomst, de er måske oftere uden for arbejdsmarkedet, de er oftere enlige, og dermed har en lavere social position sammenlignet med andre. Der er større risiko for at dø tidligt, for eksempel på Lolland, end der er op i Nordsjælland. Hvad synes I om det? Det er en trendsudvikling. Det er trist. Der er måske flere nede på Lolland, der ikke tjener så meget som i København. Jeg tror, at vi bor mange her i sognen, der er på overførselsindkomst. Det gør så, at man cirka 10 år tidligere begynder at få nogle kroniske sygdomme sammenlignet med dem med en højere social position. Man får ofte lavere mentalt helbred. På den måde så stiger risikoen for at dø, før man er fyldt 75 år. Det er ikke nemt at gøre noget ved uligheden, for ofte definerer ens baggrund det liv, man kommer til at leve fra vugge til grav. Faktisk så starter uligheden allerede før man bliver født. Chancen for, at mor ryger under graviditeten, er større, hvis man kommer fra en lavere social klasse. Det betyder også, at risikoen for at blive født for tidligt eller for at få andre rygerelaterede udviklingsskader er større. Jamen, det vi kan se, det er, at forskellen i social position, den slår faktisk igennem allerede fra, når man bliver undfanget. Hvis ens mor ryger, mens hun er gravid, ikke spiser sundt, måske lever et stresset liv og udsat for forskellige ting, ja, så bliver den graviditet, som man er produktet af, simpelthen dårligere, og den påvirker faktisk ens helbred resten af livet. Og der er en sandsynlighed for, at den svære start på livet ikke bliver nemmere med tiden. En amerikansk undersøgelse har vist, at et barn fra en familie på bistand hører 616 ord per time, mens et barn fra det, man i undersøgelsen kalder en professionel familie, hører over 2.100 ord i timen. Og det gælder helt sikkert også i Danmark. Og det er ikke helt uden betydning, for en dansk undersøgelse har vist, at et barns ordforråd i 3. klasse kan forudsige barnets afgangskarakterer i 9. klasse. Og som man nok kan forestille sig, så påvirker folkeskolegangen den videre færd i uddannelsessystemet. Og en kortere uddannelse eller ingen uddannelse påvirker både indkomst og sundhed. Vi har været nede ved havnen. For eksempel, der er rigtig mange, der arbejder med hårdt fysisk arbejde. Tror jeg også, det har en indvirkning på levealderen? Ja, jeg tror også, det generelt, der er rigtig mange ufaglærte. For ofte er ufaglærte og faglærte jobs mere opslidende. De, der ender helt uden for arbejdsmarkedet, er i højere risiko for misbrug, ensomhed og dårligt fysisk og mentalt helbred. Hvis man er uden for arbejdsmarkedet, så er ens risiko for at dø, før man er 75 år, den er 8 gange større. Jeg tror også, det er meget at sige, at den måde, man
er blevet opdraget på. Vi har måske helt tilbage fra gammel tid, altså, hvor der var bundegårde og små bønder og sådan noget, der, hvor man spiste måske lidt mere fedt dengang, og det er jo gået lidt mere i år. Hvad med sådan noget motion og grøntsager? Er det noget, der ligger højt hver dag? Jeg løber ikke 2 kilometer ud af dit hverdag med fuld skrald, men og spiser lidt og bliver sat på bordet jo. Sådan er det. Alderdommen er i langt højere grad præget af livsstilssygdomme som diabetes, hjertekarsygdomme og lungesygdomme. Og i slutningen af livet indtræffer døden altså cirka 10 år tidligere end hos dem, der klarer sig bedst. Dem, der er i stand til at takle og navigere i det moderne sundhedsvæsen, de får rigtig meget ud af det. Men det betyder altså, at vi har en andel, som sidder nede i den anden ende af samfundet, som måske er fuldstændig tabt. Hvad tror du, der skulle til for, at man kunne øge levealderen her? Ja, det er sgu godt spørgsmål. Så må vi blive politikere, hvis jeg vidste det. På trods af, at politikere har givet hinanden håndslag på, at mindske uligheden i Danmark er flere omgange, så er det ikke lykkes at bremse udviklingen. Vi fejler altså her, og det har alvorlige konsekvenser. Og det er, selvom man i Danmark har lige adgang til skole, universiteter og sundhedsvæsenet. Men det gør det bare endnu mere paradoksalt, at vi i Danmark jo altså kan se, at det her, den her forskel mellem rig og fattig, den faktisk stiger. Så helt lige er vi ikke, når det måske kommer til virkeligheden, og måske skal man til at gøre noget forskel, sådan at man kan få resten af befolkningen med. Et lille skridt på vejen kunne være at imødekomme den lægemangel, der i høj grad går ud over yderområderne, som for eksempel Lolland. Hej, må vi spørge dig om noget? Er det besværligt at få en lægetid her på Lolland? Det er enormt svært. Man skal have flere sygehus og sundhedsklinikker herude i provinsen. Jeg vil sige, at vi har ikke dårlige læger hernede, men de er bare ikke lige så motiverede til at være hernede, som i de store byer. Der kommer sådan en kulturel faktor i forhold til, hvor der er, du tager hen, om det er, du tager på grillen, eller om det er, du tager for eksempel på grød ind i København. Så der er jo bare den her strukturelle ulighed, selvom det er, vi betaler det samme skat. Så jeg synes, det er et problem. Det, at vi er lige, det, at vi har ret til den samme skole og den samme sundhedsvæsen osv., det er ikke nok. Vi skal gøre lidt forskel, sådan at dem, der har størst behov, også faktisk får mest. Ja, jeg får da lidt øl. Det er også.